Lu mau kali ya? Lu mau sembako, lu semua kali lu salah. Nein, du hast ja Pott zu sprechen, aber! Nein, du hast ja Pott zu sprechen! Na, wo ist ja Pott zu sprechen? Du wolltest ja Pott zu sprechen! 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 Du wolltest ja Jeg er ikke helt med på, hvad du siger. Tysparak, tysparak, her er jo! Vil du have spaghetti? Tusind tak, hvis det var det, der er det! Du smager det så aldrig, Karle! Du smager det ikke, det smager det! Rolig, rolig, rolig! Jeg ved, hvad du vil have. Åh, Jesus, det må jeg ikke kende. Nu sagde jeg, det var det, det smager det! Og så det gør det, det smager det, det smager det! Smager det, smager det, smager det, smager det, smager det, Du må se mig kolde i hjørnet. Du smider dig på sig, hvad kan du? Stik den i pussy. Tid bare kørs med kassen. Hvad? Du. Du synes, det er en kaffe og kaffe i simmer. En koala? Kort, ja. Kort kaffe, så kan jeg tage på. I stedet for at gøre så mange lidt over. Hvad vil du have mig til? Du så. Ja, det så. Du må kamme og se nu. Jeg vil så meget til at over. Du så bare kamme og tage over. Så er du en dog? Nå, men tage mig. Det er så, du tager mig. Jeg vil tage mig, rigtig. Lad mig lige se på det, okay? Må du sidde med til? Må jeg se mig? Stop! Jeg må ikke kende mig. Hey. Simon. Okay. Jeg ser... Christian, hvad er der galt? Nu er det galt! Nu er det galt! Slap nu af, hvad er der galt? Men der er ikke noget herovre. Har du ikke penge til den? Du ser mig kæmpe og smidt af på stedet. Nej. Hvad er det med det? Hvad er det? Oh yeah, thank you for reminding me.